skal vi ud. Lige hvor vi gungrer, sagde musen. Lines første kinderæg. Indtil videre, så synes jeg, at hun kommer godt fra start. Ja, det ligner ikke en nybegynder, det her. Det var flot. Det tog under 20 sekunder. Kan du ikke helt på den? Det kan du ikke rigtig få ned, hva'? Skal vi sige, at den ikke kan spise? Nu skal vi se, om mor kan skille den ned. Line, nu skal du se her. Den er nemlig ikke til at spise. Der er noget inde i den. Kan du godt lide snegle? Er det godt eller dårligt? Se, dernede. Hvad så, Line? Skal far også have en snegl? Nej, det er Lines snegl, og det er min snegl. Men det er det samme. Snegle. Kan du en her? Smager det godt? Den her, den er 1,5. Så det er det, jeg sætter ind i mit hoved. Ja. Den er 1,5, og så hvis jeg skal have 1,35, så skal jeg have 30 cm mere. Ja. Det måler jeg lige ud først. Ja. Prøv at tage en tomstok, og så måle det ud. Ja, det gør vi. Og så prøv lige. Okay, har I set den her? Ja. Ja, de er sorteret. Det var heldigt, jeg tog de plastikposer med. Ja, det er rigtigt. Hvor må vi have Du ved jo, at kun må gøre det en gang. Ja. I timen. Ja. Kan du sige Det er godt. Vi trækker bare en ny linje. Er der en, der vil trække snoren ud? Ja, Står snoren rigtig dannet, eller? Ja, og så skal vi have den op og en pind i den ende der. Ja, den der. Den er rummelig bil. Ja. Må jeg se den?